er en lille gateway ind i vores egen verden, som vi jo allerede er, men vi som så mange gange overser. Fordi hvis du lige nu, i blot 2-5 sekunder, lad være med at gøre noget som helst, lad være med at prøve på noget som helst, bare lad alting være, nøjagtigt som det er. To til fem sekunder. Og du kan ikke engang prøve at lade være med at gøre noget, fordi der er ikke noget at gøre. Der er ikke noget, du skal gøre. Du er allerede. Og hvis du kan se det, så kan du også se, at der er en kæmpe rummelighed i dig. Der er en kæmpe fred i dig. Som ikke kender nogen grænser. Og det er det, vi er. Grænseløs, endeløs fred.